Der bliver stillet sådan lidt forskellige spørgsmål i forhold til job, hvor jeg skal prøve sådan at opsummere det og samle det lidt. Når man først er i Danmark og har fået familiesammenføring og har stillet den økonomiske sikkerhed, så er det fuldstændig ligegyldigt, hvad den danske ægtefælle har af job, og det er det også i forhold til, hvad den udenlandske ægtefælle har. Når den udenlandske ægtefælle får sin opholdstilladelse, så har de, så får man automatisk også en arbejdstilladelse. Så det vil sige, at lige så snart man har sin opholdstilladelse, så kan man arbejde lige så tør, som man vil. Og det vil sige, lige så lidt man vil. Så der er ikke nogen krav til, at man skal arbejde et minimum af timer eller for en eller anden bestemt løn. Det står fuldstændig frit for. Og det samme gælder som sagt den danske ægtefælle, fordi så længe man har dokumenteret, at man har den økonomiske sikkerhed, og så længe man ikke søger om f.eks. kontanthjælp, så har man ligesom bevist, at man ikke ligger til last for det danske samfund, og hvad man så ellers siger, går og foretager sig, det kan være lidt ligegyldigt. Der er dog det men, at i forhold til, når den udenlandske ægtefælle skal søge om permanent opholdstilladelse, hvis det er noget, man ønsker på et tidspunkt, så kan der her være nogle krav til, at man har haft job i Danmark af sige, en vis mængde, altså sige, fuldtidsarbejde, og inden for en vis periode. Så det er værd at holde sig for øje i forhold til, hvis man tænker, at man vil blive i Danmark længe, og det er som sagt et krav, at man får permanent opholdstilladelse, før man så efterfølgende kan blive dansk statsborger. Men hvis man for eksempel ønsker at være bosat i Danmark i 3-4 år og så rejse ud igen, så behøver den danske ægtefælle eller den udenlandske ægtefælle ikke at have noget job i Danmark.